Hej og velkommen tilbage til vores julekalender. Vi læser hver dag citater fra Sidney Banks bog, Den glemte forbindelse. Og i dag er det det citat, der står midt på side 49. Tanke er ikke virkelig. Det er dog gennem tanke, at vores virkelighed er skabt. Og det jo egentlig peger på, tænker jeg, det er netop titlen på bogen, som er Den glemte forbindelse, at tanke er virkelig den, det, der forbinder os fra formen og det formløse. Og fordi at tanke, som jeg oplever det, eller som jeg ser det, det indeholder alle oplevelser, altså både vores sanser, det er billederne, vi kan se på vores indre. Det er, hvad hedder det, de ord, stemmen i vores eget hoved, som er vores egen. Og vores følelser, alt hvad vi tænker på, føler og sanser noget om, at det er jo det, der hvad hedder det, er udtrykket af det her formløse princip, der er tanke. Og det kommer til udtryk på den måde. Og det glemmer vi. Apropos ja, i går, hvad hedder det citat, at nogle gange så glemmer vi illusionen af, hvad det er, der skaber vores oplevelse. Og derfor så kommer vores oplevelse til at føles meget virkelig. Så det det her citat, det peger på, det er, at det er, at tanke er en illusion, og den er formløs. Og det er derigennem, at vores oplevelse, den er skabt. Præcis. Det er også det jeg også læser, det er at tanke i virkeligheden er det her kreative stof, ligesom modellervoks i virkeligheden, som vi former hele vores virkelighed med, uden at vi, som du også henviser til mig fra i går, at vi glemmer, at det er det, vi gør. Fordi det ser ud for os, som om at det er de ting, der er herude, som vi oplever. Så hvis der er nogen, der siger noget til mig, så tænker jeg, at det de siger, der gør, at jeg har det, som jeg har det. Eller hvis der sker noget i min familie, så tænker jeg, at det er det, der er sket, som gør, at jeg har det, som jeg har det. Eller på mit arbejde, eller hvad det nu. Så jeg tror, det er min oplevelse, der skaber, sådan som jeg har det. Men det, som det her citat peger på, er i virkeligheden, at det er det her formløse stof, som vi kan kalde tanke eller kreativitet, som skaber alt, hvad vi oplever. Og det kan vi jo få øje på ved for eksempel at begynde at kigge på forskellige episoder, som vi oplever igen og igen. Det kan være vores morgener derhjemme, når vi skal ud af døren, eller personale møder på arbejde, eller hvad det nu kan være. Når vi står i kø for at handle, eller køre på motorvejen, eller de her ting, som går igen og igen i vores liv, der kan vi meget nemt få øje på, at vi bliver ved med at opleve de her situationer på forskellige måder. Så vores oplevelse kan jo ikke komme derudefra. Den må komme et andet sted fra. Og det er netop tanke, som ikke er virkelig, men som skaber den virkelighed. Ja. Og jeg kunne godt lide det, du sagde med den kreative kraft. For igen er det jo bare, altså det er jo det hele den her forståelse egentlig er. Det er en håbefuld forståelse. At igen peger den på håbet i, at vi kan opleve hvad som helst. At vi ikke er sat til at opleve noget bestemt, hver gang noget bestemt sker. Men at vi faktisk hele tiden har mulighed for at have en ny oplevelse. Og at det er kreativiteten i det, det er, at vi kan opleve hvad som helst. Ud af det blå. Ja. Præcis. Ja, vi skaber selv en oplevelse indenfra. Tak for i dag. Tak for i dag.